Kasper, hvem er Efterklang, og hvad står I for? Efterklang er et orkester, der har eksisteret i 6-7 år. Det går langt tilbage for nogle af os, helt tilbage fra gymnasietiden. Og vi har spillet en hel del koncerter i løbet af det sidste år, og udgivet en plade i oktober sidste år, der hedder Parades. Så vi har udgivet 2 albums i alt, og så et par mini-albums og lidt hist og pist. Men altså, vi brugte en hel del tid omkring i starten af det nye årtusind på at så bare sidde og lege med en computer. Det var primært meget Mads, der ligesom købte sådan en masse studieudstyr, og så brugte vi meget tid på simpelthen bare at finde ud af, hvad vi ville et eller andet sted. Vi eksperimenterede egentlig bare med at lave en masse forskellige ting. Altså, det er virkelig fantastisk, det er virkelig rart at spille et sted som godt. Fordi der er rigtig mange mennesker, som er åbne, og det fungerer i forhold til sommerfestivaler som Roskilde Festival, så er folk en smule mere friske, lidt mere tændte, kan man sige. Altså sådan rent, bare sådan helt mentalt, ja. Og der er det bare, altså jeg tror i vores tilfælde er det meget rart faktisk, at folk er lidt åbne derop, fordi det gør lige, at man kan give dem lidt flere nuancer. It's not really a full-on festival, I guess, because you can't sleep here and camp and all that sort of stuff, but the stemning's very good. So, yeah. Yeah. Jeg hørte, at du fik den højeste anmeldelse på GAFA i går overhovedet. Ja, jeg fik 7 ud af 6 stjerner. 7 ud af 6 stjerner? Jeg tror, du sprang skalaen. Ja, det gjorde jeg simpelthen. Ja. Du måtte bygge nogle nye stjerner til mig. Ja, eller, flot. Ja. Meget flot. tak skal du have. Må jeg kalde dig laptop-kunstner? Ja, det må du da godt prøve. Tak skal du have. Anytime. du havde 3 musikere med. Ja, men det er rigtig rart at stå med sit eget materiale, og så lige pludselig har man et band i ryggen. Det gør noget andet, og det bliver sådan mere fysisk på den måde. Ikke? Og så er det jo altid super hyggeligt at have nogen at nikke til undervejs og sige, yeah. Vi gør det sgu godt, man. Yeah, man. Hey. Den her koncert får så mange stjerner. Nogle selvfede klap på skulderen, ja. Og sådan noget. Det er godt at have. Det er virkelig lidt åndssvagt at gøre det med sig selv på den måde. Ikke? Altså jeg havde Dyné og Wrong Boys og The Bronson Brothers. I hvert fald som jeg skulle se. Og vi skal nok også se The Storm, jeg tror. Altså man hører en masse musik, som man ikke rigtig har noget forhold til. Buried his souls in the Spanish sun, got a new tender gold. For things to come and things to go, her arms around her old. Yeah, Miss Lee, the glorious Miss Annabelle Lee. Take a deep breath, push the dumbbell slowly down, look the